Hvordan gik den sidste kamp? Jamen, som mange har set, så lige min sidste kamp var rigtig, rigtig godt. Det var slet ikke den kamp, jeg havde regnet med. Det var slet ikke den kamp, jeg havde forventet. Det var en modstander, som tog kampen på short notice, som man siger. Han sagde ja til kampen med halvanden uges varsel. Han skrev eller forvejen, at hvis han skulle sige ja til kampen, så sagde han ja til den på det, der 125 kilo. Normal vægtgrænse er 120,2 kilo. Han var ind på 128,3 kilo dagen før kampen. Det må man sige, det var væsentligt mere, end hvad jeg vejede. Jeg vejede ind på 109,8, så han havde næsten 20 kilo på mig. Ja, hvad skal man så forvente? Jamen egentlig ikke så meget andet end, at jeg gik ind og gjorde det, der skulle gøres med en modstander som ham. Han havde en negativ rekordliste. Han havde vundet 3 kampe og tabt de sidste 5 kampe, han har kæmpet. Så man møder sådan en modstander, så skal man løn og vise, at man er niveau og bedre, end han er. Tilbage til Artuarve. Det er ikke for sjovt, at det er Artuarve, der er der. Det er ikke for sjovt, at du står her. Det er nu, du skal vise, hvad du har øvet dig på, både til træning og uden for træning. Det må man sige, at jeg gjorde, jeg knockede ham på 48 sekunder, og så det var en, det man kan kalde en nem dag på kontoret.